Goddag, mit navn. Goddag, mit navn. Jeg kan aldrig finde ud af at sige den intro. Goddag, mit navn er Jens, og i dag er det tid til at gå ind game i Jazz Punk. Spillet, hvor du er den mest perfekte spion, som hele verden nogensinde har set. Men ingen burde egentlig se dig, fordi hvis du er en spion, så burde du egentlig holde dig meget skjult. Vi skal følge, hvad jeg mener. Og så crashede spillet. Piss. Fuck. Fantastisk. Ej, så videre. Ja, det er fantastisk. Now I can finally make my steak and kidney pie. Stank boy. Jeg skulle ikke savne hans australiske accent. Have to wait for things to cool down a bit. Yes. In the meantime, I'll set you up with a vacation. Vacation? Awesome. Jeg skal på ferie. Hvor skal han? Anticipated trip to Kaitak Resorts. Now go on. Okay, nu begynder vandet at blive lidt halvhøjt, gør det ikke? Jeg ved ikke, om jeg skal starte den video med ligesom at sige, what the fuck, for yet. Det burde man egentlig, så må der være vant til det her spil her. Kan jeg vælge, hvor jeg skal hen? Okay, så vi er allerede gået rundt i en ring. Det var... Parabola? Lad os tage til Paraplyland, naturligvis. Eller Tangentia. Lad os hellere tage til Paraplyland, naturligvis. Eller kunne jeg ikke vælge det? State of Equator. Guillermo. Fragatenta. Fort Guillermo. Ehuntus. Salaselitio, Mekunis, United Presses of Japanabata. Bad sect. Der måtte jeg ikke ind. Okay, vi går rundt om der så. New Frost. Jo, alle de her navne her, mand. Hvor skal jeg hen? Det her, det er en anderledes version end Indiana Jones, det her. Balsa Kjalsa. Men sagde han, hvor jeg skulle hen? Jeg hørte slet ikke efter. Quad Korea. Siberia. Og så sagde det altså. Hey, det skulle det. Sikkert. Det er sgu da her, hvor verden, prøv at se, Danmark burde være lige her så. Kan I se det? Ligesom så i Norge og Sverige og Grækenland, hvor det er jo nok her omkring, eller Rusland, jeg ved ikke. Så hvor skal jeg hen? Jeg tror, jeg bruger hele mit rejsebudget på ligesom bare at søge rundt sådan. Jeg kan ikke huske, hvor jeg skal hen. Men jeg kan godt lide lydeffekterne. Der er sgu ingen, der hygger sig her med at lave det her spil her, mand. Så når vi når så der, så hvilken lydeffekt skal så være der. Ja, bare find ud af bunken, og så prøv dig frem. Er det her, vi skal være? Katakes Rist... det tror jeg det er. Awesome! Den bedste spion i hele verden, simpelthen. Det var sgu mange flybilletter. Jeg kørte ikke taxa hele vejen. Futuristic taxa, eller hvad man kan kalde det her. Undskyld, Piccolo. Take your change, yeah. Check in a reception. Okay, awesome. Hvor er jeg henne af? Hey, det er sgu da... Det er en reference til en film, mange af jer sikkert kender. Fear and Loathing in Las Vegas. Prøv at google den i hvert fald. Der er vi ham med karakteren. Sikkert. Og han er bare sådan en fantastisk karakter. Han bliver spillet af Johnny Depp. Som er også en rigtig fed, awesome film i hvert fald. Welcome to Kaitak Resort. We've got the cable television and stereo buffet. Og hvorfor har du en irsk accent, når man skulle tro det her, det var fucking Hawaii, man? Welcome to the character resorts. Please welcome to our Hawaiian nation. Klokke. Oi. Guten tag. Men så ikke slå mig ihjel. Awesome. Okay. Hvor det er, hvis jeg ellers kan fuck. Det er måske Hawaii, men det er fucking is på gulvet. Polly Blank. Så det er, hvem har jeg der skrevet her? Milk Truck og The Editor. Og en eller anden på japansk. Der er mange kreative mennesker, der har været her. Så, og datorerne. Dato spørgsmålstegn og dato dollartegn. Det er her spil, mand, altså. What the fuck? Så okay, så 405. Nu skal jeg bare lige finde sted til. Ej! Awesome! Hey, der er vi ham igen! Hvad så? Nej tak, jeg skal ikke have nogen krabber. Kan jeg få nogle krabber? Hvad er den hedder? Hunter S. Thompson skulle jeg gerne med, den hedder. Jeg skal finde mit værelse i hvert fald. Meget fancy sted, men ikke særlig mange mennesker det her. Wow! Nu er det virkelig fancy. Hey, hvad er du sige? Mr. Gø og Gokke. Hold me, my good Samaritan.
I've taken notice of your propensity to various, Ja, sikkert. Skal ikke bande mig. Elevator. Selvfølgelig. 4. Jeg kan ikke lide de her piccoloer, mand. De er sol ikke på dem. Hvad har vi der? Noget jeg må røre ved. Ui! Okay, ja, jeg er sikkert. 4th floor, og som... Hvorfor der er huller i min billet? Prøv at se. Så jeg skal finde nummer 405. Awesome. Nice. Feng Shui all the way. Det er en gang i den her uge, jeg lavede den joke. Press 2 to cycle inventory. Nope, okay. Banana phone. Oh, hvad nu? What? That word is a symmetric manual site. Yeah. Faulty reading opportunity to pass out. Okay. I provided a duplicate attache case. Nizzle. Wait till you distract them, then swap the cases. Okay. Check the bathroom. You'll have to gussy out with it to get close enough. Okay. Go on down to the bar once you're feeling a little class. Det er meget skønt stup på nu her, dude. Man with horn-rimmed glasses. Man with horn-rimmed glasses. Watch your back. Okay, så måske skulle jeg have skrevet det ned, for det er ret meget udstyr på. Jeg skulle ændre mit tøj, og så har jeg min kuffert et eller andet sted i nærheden på mig, og en melonradio, Nissel, og melonvase. Jeg har sådan en melontema her åbenbart, der er også melonsende, ja i princippet. Senge, der var sgu et G på den sætning, eller på det ord. Fuck, jeg kan ikke snakke lige nu. Okay, så ændre tøjet. You're pretty enough. Er det en joke, eller hvad? Hvor kan jeg ændre mit tøj? Det, ja, det er vel garderobeskabet også, eller toilettet. Det er sikkert toilettet. Åh, oh, gud. Jeg skal være klædt ud som fucking James Hetfield, åbenbart. Okay. Oh. Er det godt nok? Eller skal jeg fylde det hele ud? Sådan der. Let's put a smile on that face. Yeah. Awesome. Press brakes to exit. Åh gud, den bliver der ikke faktisk. Åh gud. Og tre seashells. Nogle af jer mennesker kender måske den reference. Der er rigtig mange referencer til sådan retro film og spil og så videre. Godt lavet. Oj. Kan jeg kysse ting? Kys væggen i hvert fald. Men væggen skal også have kærlighed selvfølgelig. Fucking ikke undervurdere væggene. Okay. Så jeg skal, nu er jeg åbenbart sexet nok. Jeg ved ikke, hvor sexet jeg ser ud. Jeg er ikke så god til det der make-up i hvert fald, men jeg kan godt lide på ryggen. Så jeg skulle ned til baren. Jeg skulle... Hvad så er de? The Great Elevator War. Okay, men held og lykke med det. Og held og lykke med at holde det andet øje intakt. Måske kan du hjælpe dem med det. Så... Har jeg også fået høje hæle på? Det har jeg måske nok. Hvad er så smukke? Kunne du godt lide sådan en som mig? Have you been to the beach yet? We're having like a beach party out there. Har du en kuffert? You could stop by if you wanted. Okay. Ja, det... Wait. Hvem fløjter af mig? Okay, så back on track. Jeg mistede lige fokus der. Så jeg skal finde duden med... Øj, det her skal den. Kan jeg sidde ned? Sådan der. I am absolutely distracted by your radiance. Allow me to introduce myself. Hej. I am known as the editor. Det var ham, der skrev i bogen lige før. Du, din dato, den var sådan fucking spørgsmålstegn eller sådan. Jeg vil gerne vide den dato. Simpelt. Hej. For the pretty lass. Compliments of the lady in red. Jamen, jeg takker. Lad mig da venligst ikke bruge sugerøret. Ja, men du kan ikke håndtere min makeup, så desværre alt for god til dig. Så kan jeg bare gå igen. Okay, simpelt. Oh, jeg tror jeg er på ruset. Hey, du er smukke. Jeg stjal den et eller andet sted fra. Jeg kan også lide din lipstick. Må jeg smage din drink? Nope, det må jeg ikke. Okay, fint nok. Jeg har et hotelværelse her, hvis... Nå, nej, men jeg er en pige, det er rigtigt. Bare glem, jeg er bare fuld. Så... Nu skal vi så bare tilbage igen. Og hallo der, lad. Colin Farrell wannabe.
Jeg kan ikke se, hvad folk laver. Okay. Oh shit. You look a little pale. What's the matter, Polly Blang? Det er make-up'en, jeg kan ikke tåle den. Der er nogen, der har puttet noget i min drink. Altså, hvad fuck sker der nu? Okay. Oj, hvor er vi nu? Oj, hvor er jeg? Why am I in this godforsaken chair? Oj, nå, det er jeg ikke længere. Okay. Efter der er fodspor? Nej. Så hvor er jeg blevet af? Headphones? Nej, okay. Vi kan ikke lytte til beats lige nu. Hvor er jeg? Xylofon? Nej, saxofon hed det. Sorry. Toilet. Tre seashells. Igen. Vask. Vask, hvad har du gjort ved mig? Fuck dig, vask. Og med, det er sådan en vask med to forskellige vandhaner. Lige hurtigt nord. Jeg har aldrig fattet, hvordan folk kunne lave sådan en. Fordi ligesom, den ene har koldt vand, og den anden har varmt vand. Men, altså ligesom, så, skal du så gøre imellem dem eller sådan noget? Bliv kraftigt med god til at klappe, så for ligesom koldt, varmt, koldt, varmt. Det var den bedste joke, jeg kunne komme på der. Fuck, lad mig komme derfor. Hvad er det? Read me. Tourist in the stockyard. You are in the terminal peril. I want to help. Come to the rear pool. Verify you're not shadowed. Hvordan gør det? Ui! Undskyld. Ja, det er der med øjet igen. Mister du dit øje der? Han er en spændende karakter, ham der virkelig altså. Han burde være med i Dragon Ball og kalde sig Piccolo. Haha! Er du okay? Tag nogle penge. Verify you're not shadowed. Jamen det går jeg da vel ud fra, jeg ikke var. Hvor har ham duden blevet af? Det var der pool, var det ikke? Newspaper printed with Ebola... Ebola ink? Okay, det skal ikke røre for meget vildt så. Er det jeg skal snakke med? Jamen, er det der jeg skal hen? Hvor er the beach? Dune beach. Åh, det fik jeg ikke meget af. Hvad har vi her? Kage? Wow. Requesting marriage license. Welcome to Wedding Quake. Sikkert? Fine. What? Nej, what? Hvordan? Det er igen, jeg er usikker på, om det er tilladt for mig at spørge, what the fuck, fordi at... shit, vi kører igen. Hvordan gør vi? Ikke noget våben. Shit. Nu har jeg våben. Har jeg våben? Nope, jeg har ikke noget våben. Jeg er der. Jeg har da været særlig god til Quake. Champagne. Er det sådan, man gør? Jeg tror, jeg fik en igen. Hun har en kæde, det er unfair. Det er kraftigt den bedste nogensinde bryllup, som jeg nogensinde har været til her. Så hvor længe bliver vi med det her? Exit cake. Nå, så det var bare sådan et minispil, der var inde i spillet. Nå, jamen det er vel også kreativt, I guess. Kan man vel sige. Men nu var jeg altså på min eget quest med ham duden, jeg skulle finde ved den der fucking pool der. Jeg tror lige, jeg skal prøve at kigge bredt igennem igen, og så se, hvad fuck det var, jeg skulle kigge efter der. You should totally go check out the beach. You should totally just be a beach. You bitch. Så jeg er ikke rigtig sådan en typen, der snyder særlig meget i spil, eller kigger YouTube-video igennem for at finde ud af, hvordan andre mennesker har gjort det. Det her, det er noget, som jeg selv fuldstændig... selv har opdaget, fordi jeg ved godt, hvad en rare pool ting, hvad det her, det er. Jeg ved ikke, hvad det er. Men det ligner en fucking nice clubhouse. Jeg ved ikke, hvad det er. Yo, dude. Thank Buddha, you made it. Thank Buddha, you don't. You weren't followed. I have some pretty big information for you. Okay. But first, yeah. We need to take the necessary precautions. Lyder sexy. Okay. Just hold still. What? This will hurt you a lot more than it will hurt me.
Give me the sign when you are ready. Hvad er signet? Sikkert? Now they can't monitor us. Ow! There's a drama couch over there. Jesus, prøv at se det. Hvordan helvede min tandle ikke kunne finde den? Jesus. Okay, hvor skulle jeg sidde hen? Hvor skulle jeg sidde der? Sit down to hear intense news. Alright, listen carefully. Okay. This resort, it's all fake. It's software. We're all characters in a simulation. It's taken me decades, but I've discovered a way out of here. Find okay. The mechanical boar. Kill it and cook it. The mechanical... Hey, den har jeg sgu da set! Take this. The Ow. Natives use it for hunting the boar. Okay. Polyblank. Godspeed. Og så nu skal jeg finde den. Og jeg skal dræbe den. Med min hvad det hedder? Loot? Helt anden sgu! Det er meget nemt. Den har sådan en iPhone-kode. Hey, hvad er det her? Ah, sådan der. What the fuck? Den er mekanisk, så jeg ved ikke, om den kan spise. Altså, mekanisk bacon, det er vel også det, der smager bedst. Men okay, lad os se, hvad der er hernede. Jeg er så langt væk på, hvad fuck der sker lige nu, altså. Og det her, det gør det ikke meget bedre. Åh, gud. Jamen, det er en retroversion af Tron, det her. Så stort set den første Tron. Eller en musikvideo. Nu kommer der Tron-musik, fucking Jesus. Upgrade me. Med den der? Okay. Okay. Tron! Nej. Et eller andet, der ligner Tron i hvert fald. Men der er nogle fine elefantrød, du fik. Zip me up. Cool, okay. History erase button. Okay, fucking... fucking snydepelse, mand. Altså, kan jeg ikke bare komme hjem, virkelig, mand. Jeg gider ikke rigtig det her mere. Jeg er bange. Det ligner noget. Personal A. Den ser alt, hvad jeg ser. Oh. Jeg havde lagt min egen hjerne. Og nu er vi tilbage her til igen. Det er her, hvor vi startede. Fra starten af starten af starten af. Send til en box. Okay, jeg vil ikke røre ved dig så. Åh, ja. Nu burde vi vel også snart være... What? Hvad sker der her? Please, have a seat. We've much business to discuss. Hvad sker der her? De har potterblank i Piers armen in the process of being kidnapped. We've taken your granite door. If you untest attend again, come to into other planet avenue. The editor! Det er ham igen! Fucking editor! Press E to sit down. Så det er the editor, som der har styr på det her. Ja, som der står der. No tricks. Oh. Fuck. Shit. Nej. Fuck. Okay. Fino, jamen så skal vi jo sætte det her naturligvis.
Den her video blev måske lidt længere, end jeg havde regnet med, fordi jeg tror... Men igen, du kan ikke rigtig forvente noget som helst fra det her spil her. Du ved ikke, hvad der kommer til at ske. Og jeg er meget usikker på, hvad der kommer til at ske nu her i næste video. For jeg nemlig tænker mig at stoppe den her video her, så tusind tak fordi I så med. Hvis du kan lide den her video, jeg synes, skal efterlade en like også, hvis jeg bare skal fortsætte med serien, hvilket jeg lige vil have tænkt mig at gøre, fordi jeg skal søge se, hvad fuck der er sket med min boss her. Så tusind tak fordi I så med. Kom endelig med forslag til andre spil, jeg skal prøve at gå ind game i. Og så må jeg altså bare have en fortsat awesome dag. Minus.